Ja, men velkommen her den 18. december 2020 i denne aldeles dramatiske verden, hvor intet er, som man foregiver det er i medierne i hvert fald. Og hvordan det så ender, det er også et rimelig stort uafklaret spørgsmål. Og der tænker jeg selvfølgelig i første omgang på det amerikanske valg, at den 20. januar, så skal der jo så enten indsættes en ny præsident i USA, eller den nuværende skal genindsættes. Altså igen, hvis man ser på, hvad medierne siger, så har man jo været helt klart allerede for 4 år siden, at det var en stor fejl, at Trump blev valgt. Og siden da har det kun været et spørgsmål om, hvornår vi kom af med ham, fordi han har været en total katastrofe, og alle hader ham. Og vi så det også selvfølgelig i hele optakten til det amerikanske præsidentvalg, at det selvfølgelig taber Trump, og han taber massivt, og Biden vinder med et eller andet sted mellem 8 og 13% point, og der er ikke noget at snakke om. Så på selve valgnatten, så til at begynde med vandt Trump massivt og sagde, men det er ikke noget problem, for når vi når hen på de små timer, så kommer alle stemmerne fra Biden. Og ganske rigtigt i de her svingstater i hvert fald, nogle af dem, nok af dem, så kom der lige pludselig på mirakuløs vis en hel masse stemmer, der bare var Biden, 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 og Trump holdt op med at få nogen. Og så tippede balancen, og så fik man jo så det, som man sagde, jamen det er klart, Trump tager tabt, Biden har vundet, og så udbasionerede medierne så at sige valgresultatet i de tidlige morgentimer dagen efter valget. Siden da har vi jo så haft en amerikansk præsident, Donald Trump, som har sagt, det var valgsvindel. Jeg vandt valget, og jeg vandt valget massivt. Jeg har fået flere stemmer end nogen anden præsidentkandidat før, hvilket jo er rigtigt. Han fik blandt de stemmer, som blev krediteret ham allerede, så fik han jo 6 millioner flere stemmer, end han fik ved sidste præsidentvalg. Men til synlædende, så var der bare mange flere stemmer for Biden. Og Trump har jo så været ude og sagt, jamen det var valgsvindel. Vi vandt valget, og så pludselig fandt man så en hel masse stemmer et eller andet sted fra. Og vi havde jo også en masse folk, som var ude på valgstederne for at observere, at alt gik rigtigt til, at stemmerne også blev talt rigtigt op. Og så observerede vi jo så det fænomen, at lige pludselig så blev vores folk smidt ud. Men man talte stadigvæk valgstemmer, og så begyndte det for alvor at gå rigtig, rigtig godt for Biden. Og det er selvfølgelig valgsvindel. Oven i det, så har man jo så alt det her med brevstemmer osv., som jo er notorisk en måde at svindle med valg på, fordi har man brevstemmer, ja, men så skal man jo være sikker på, at de stemmer, der ankommer som brevstemmer, faktisk også var sendt af nogen, der havde lov til at stemme. Og det er jo bare så let at svindle med. Det er let at svindle med både i form af, at man kan få nogle ekstra til at stemme, så at sige, hvad enten de så er fra graven, eller bare folk, som hvis ret til at stemme, man så bare tager, og det har man masser af eksempler på. Eller også, så kan man simpelthen bare gøre det, at man jo tager nogle stemmer, som er blevet sendt ind, og så erstatter dem med nogle andre. Det er altså noget, der skal være rigtig, rigtig god kontrol med, og det har der været rigtig mange eksempler på. Det var der ikke. Problemet er jo så, alle medierne jo siger jo, der var ikke valgsvindel. Der er ingen, at Trump siger, det var valgsvindel. Så langt har man jo sådan set gået, at man faktisk har nævnt, at Trump siger, at det er valgsvindel. Men så siger man så, men der er ingen beviser på det. Og det passer jo ikke, fordi det er faktisk masser af beviser på det. Men igen, så bruger man en række semantiske knep. Man siger så for eksempel, altså så kommer den tidligere nu, eller den nu afgående amerikanske justitsminister bare så ud og siger, jamen vi har ikke set tegn på valgsvindel, der var nok til at ændre valgets resultat. Okay? Så han siger altså ikke, at der ikke kunne have været valgsvindler, der er masser af tilfælde af, hvor man har fået valgsvindel.
Så det han siger, det er, ja, men vi har ikke set nok til, at vi mener, det kunne ændre valgets resultat. Men i danske medier, og i internationale medier, fordi det er ikke Danmark, der har opfundet den her historie, man kopierer bare det, som man får fra Reuters og de internationale kanaler, så siger man så, at der ingen valgsvindel har fundet sted, og der er ikke nogen tegn på valgsvindel. Hvad er så op og ned i det her? Og jeg kan da godt sige, at altså med vores erfaring, var der valgsvindel? Ja. Var der valgsvindel nok til, at det ændrede valgets resultat? Når vi har kigget på det, så er det vores vurdering. Ja, det var der. Der var et mønster. Der var et mønster af, at lige pludselig kom der på mirakuløs vis en hel masse stemmer for Biden, og de kom i så store mængder og så ensidigt for Biden, at det tyder på, at der er noget galt. På lignende vis, så er det jo, var der denne kæmpe overraskelse, at på trods af, at demokraterne jo stod til at vinde så massivt, så vandt man ikke senatet. Lige nu, så er man i det her hængeparti, at republikanerne vandt faktisk, sidder nu på 50 af pladserne i det kommende senat. Demokraterne sidder sammen med uafhængige med 48, og så mangler man to, og det er to, hvor at i Georgia, hvor ingen fik over 50% af stemmerne. Og det skal så afgøres nu her, den 5. januar er der så valg. Så det afgør så, hvem der kommer til at sidde på senatet. Republikanerne står umiddelbart med de bedste kort på hånden, men hvem ved, hvordan stemmerne bliver talt op i Georgia. I repræsentanternes hus sagde man jo, forudsagde man den her massive jordskredssejr til demokraterne, så de ligesom ville få et massivt flertal, og det gik modsat. Faktisk skrumpede deres flertal i repræsentanternes hus rimelig kraftigt. Og når man så kommer ud og siger, hvordan vil man så forklare det, at alt, hvad man sagde før, overhovedet ikke stemmer i virkeligheden, så sagde man, jamen det var fordi Donald Trump lykkedes med at mobilisere vælgerne i en uoverraskende stor grad. Og så står det store spørgsmål jo så tilbage, hvordan kan det være, at han i forhold til tidligere kunne mobilisere så mange vælgere til at komme ud og stemme til de republikanske kandidater i senatet, og i repræsentanternes hus, men at de så ikke stemte på ham til præsidentvalget. Det giver ikke rigtig nogen mening. Og som sagt, når der er den her diskussion, og man kan jo så se, det medierne laver jo så, de meningsmålinger, og det ved vi jo ikke, om de er rigtige, fordi de plejer jo at være fup, men i hvert fald selv i medierne siger man, jamen over 70% af Trumps vælgere er overbevist om, at der er valgsvindel. Man har ligesom det her mønster, at nationen er delt, og så burde det jo være i alles interesse, at det her bliver undersøgt til bunds. At man så at sige siger, at vi kan ikke leve med, at halvdelen af nationen tror, at valget var svindel. Derfor så skal vi altså vende hver en sten. Og man har gjort lige nøjagtigt det modsatte. Altså igen, Trump har jo ligesom Trump-kampagnen og så rendt rundt og forsøgt at få domstolen til at gøre noget ved det her, og det er blevet afvist i næsten alle tilfælde. Men det er jo ikke blevet afvist, fordi der ikke var valgsvindel. Det er også det, man lige skal huske. Det er blevet afvist på grund af teknikaliteter. Mest af alt, fordi man siger, jamen, I kommer her og brokker jer over stemmer, der kom med posten og det ene og det andet, men det skulle I jo have gjort for lang tid siden. Det er alt for sent at gøre noget ved det. Nu har valget jo fundet sted. Det ville jo være mega upraktisk, hvis vi nu begyndte at grave i det her. Så på grund af teknikaliteter, så bliver alt bare afvist. Det samme også, altså Texas anlagde jo faktisk en indrejssatning, lavede en klage til højesteret, som igen også blev afvist på grund af teknikalitet. Så når man siger, at alt er blevet afvist, så er det ikke fordi, at der ikke kan være noget om sagen. Det er fordi, at man at på grund af teknikaliteter siger, at det vil være mega upraktisk, og derfor så gør vi ikke noget med det. Her for et par dage siden, den 14. december, så var det så deadline for, at de forskellige delstaters valgmandskollegier, de skulle så at sige indsende deres stemmer, hvem stemmer de på. Og hvor at man jo så i medierne har sagt, jamen, der er jo så et flertal, der vil stemme på Biden, og så skulle den givetvist være barberet. Det er så bare ikke helt sådan. Altså formelt set,
så det er jo først den 6. januar kl. 1 amerikansk tid, så samles hele kongressen, og det vil sige både repræsentanternes hus og hele senatet samles på én gang. Og der vil man så åbne alt kisten, og så skal man så tælle de her stemmer op, som man har fået indleveret, og så skal man så beslutte, hvem bliver så valgt som præsident. Når det sker, så kan man så gøre indsigelse blandt nogle af disse stedværende. Der skal være en senator, jeg ved ikke, om der både skal være en senator og en for repræsentanternes hus, som så kan gøre indsigelse mod valgresultatet på grund af for eksempel valgsvindel. Og så må man jo så se, hvad der så sker derfra. Det her med at problemer med at forsøge at svindle sig til præsidentvalg, det er sket før i USA's historie. Det skete blandt andet, altså Lincoln var ved ikke at blive præsident på grund af, at man forsøgte det dengang det demokratiske parti kom pludselig med en masse ekstra stemmer og så videre og så videre. Så det er uklart, hvad der kommer til at ske. Når det så er sagt, så ser det jo ud som om. Altså igen, ligesom i det amerikanske retssystem, som jo også er meget centralt i det her, der skal man bare have klart for sig, at det er meget sjældent, at retfærdigheden sker fyldest i det amerikanske retssystem. Det har vi jo som organisation og institution nogle erfaringer med. At det blev jo besluttet, så at sige, fra det, man i dag måske vil kalde den dybe stat, men som er det britiske kontrolapparat over USA, som i høj grad går via de skjulte magter, så at sige, efterretningstjenester osv. Det apparat blev jo sat ind mod os tilbage i 80'erne. Med det resultat, at Lyndon LaRouche blev dømt og smidt i fængsel, blev dømt til 65 års fængsel og en rang, og det var meningen, at hele vores amerikanske organisation skulle følge efter. Og der var faktisk 6 personer, som så efterfølgende blev dømt op til 77 års fængsel. For hvad? Fordi de havde lavet idealistisk politisk arbejde. Fordi de uennyttigt havde kæmpet for at gøre verden bedre og for at få et bedre USA og et USA, der kunne være med til at gøre verden bedre. De mest uennyttige folk, som jeg til dato nogensinde har løbet ind i. Hvordan kunne de her folk så blive dømt? Fordi det var en rocket docket. Man havde simpelthen en domstol i Alexandria, hvor der sad statslige ansatte, og så kørte man det simpelthen bare igennem. Og hver gang der ligesom var ting, der var, hvad skal man sige, problematiske for staten, at man ikke så at sige ville have, at juryen skulle tage stilling til, at det i virkeligheden var staten, der havde skabt problemerne for vores organisation. Altså staten havde ulovligt lukket en række af vores publikationer, og så havde folk, der havde lånt penge til de her publikationer, kunne så ikke få deres penge tilbage igen. Og så sagde dommeren bare, jamen okay, men den lille detalje, at det var staten, der var skyld i alt det her, det må man ikke nævne her i domstolen. Fordi ellers så kunne juryen få det indtryk, at det i det hele, det var staten, der havde gjort alt det her for at komme af med de her folk, i stedet for det, som jo var det rigtige indtryk, juryen skulle have, nemlig, at der var nogle folk, der havde lånt penge til de her ting, som de her unge mennesker, der fremturer som idealister, havde fået dem til, og de havde ikke fået deres penge tilbage, jamen det er jo helt klart svindel. Jeg nævner det bare som et eksempel, at igen, det er jo ikke heller nogen hemmelighed i det amerikanske retssystem, at næsten alle domme bliver fældet som plibakkens tilståelsessager. Og det skyldes, at måden det amerikanske retssystem fungerer på, det er, at man har nogen, der står anklaget for et eller andet, og så siger man så, jamen vi kan få dig dømt til det her til 3 gange livstid, men hvis du nu laver en tilståelse af en del af det her, så får du 3 års fængsel i stedet for. Og det kan godt være, at det du så tilstår, du ikke selv mener, du har gjort det, men vil du hellere have 3 års fængsel eller 3 gange livstid? Sådan fungerer systemet. Så igen, jeg siger det, at bare for at påminde om,
at den kamp, der er i gang i USA omkring det her valgresultat, har ikke noget at gøre med i første omgang, hvad der er rigtigt eller forkert, hvad der faktisk skete eller hvad der ikke skete. Det er en magtkamp. Det er en magtkamp om, hvor USA lander i det her. Det er så at sige, det er et delt USA, som skal på en eller anden måde tage et opgør og blive enige med sig selv om, hvad der skal ske. Den magtkamp ender så bare ikke, når der den 20. januar enten at Trump bliver genindsat, eller at Biden bliver indsat som præsident. Fordi det her er kampen om, hvad skal USA så gøre fremadrettet. Det apparat, som står bag Biden, det er den dybe stat. Det er briternes apparat. Det var det apparat, der satte Barack Obama til magt. Det er det apparat, som igen og igen har... Det er NATO-apparatet. Det er det system, som har fremturet med, at Rusland og Kina er fjenderne, og Rusland og Kina skal bankes på plads. Det er det apparat, som også nu siger, den her idé om, at man ikke kan vinde en atomkrig, den er helt forkert. Vi skal bare udvikle nogle lidt mere specielle atombomber, taktiske atombomber osv., så vil man godt kunne bruge atombomber i en krig. Og selvfølgelig skal vi udvikle dem, fordi det vil være essentielt i den konfrontation, vi får før eller senere, hvor vi så at sige skal gøre op med Rusland og Kina. Så det er et apparat, som bevæger sig i retning af det uundgåelige, nemlig at den politiske, økonomiske konfrontation, kan man sige, som der er med Rusland og Kina, fordi Rusland og Kina nægter at underkaste sig det overherredømme fra, og nogen vil sige fra USA, men det er ikke USA, som baseret på den amerikanske befolkning og den amerikanske befolknings interesser. Det er et USA under kontrol af det, vi har kaldt det moderne britiske imperium, af private finansielle interesser med centrum i City of London og i Wall Street. Det apparat, som står bag NATO, som står bag hele tesen om, at USA skal være verdens politimand på vegne af det her internationale magtapparat. Og det er det USA, som Donald Trump faktisk blev valgt til for 4 år siden at gøre op med, at USA netop ikke længere skulle have den rolle. Og denne konflikt slutter jo ikke, hvad der indsker den 20. januar. Den sluttede heller ikke, da Trump blev valgt som præsident. Så kunne man jo sige, at Trump blev valgt som præsident i 2016, blev indsat i 2017. Jamen, så må alle jo ligesom klappe hælene sammen og gøre, som præsidenten siger. Nej, det var ikke, hvad der skete. Allerede inden Trump blev indsat som præsident, satte man et kæmpe apparat i gang for at få ham afsat. Og nøglen til hele den her fortælling, man så forsøgte at skabe, jamen det var Russiagate. Det var fortællingen om, at det var Rusland, det var Vladimir Putin, som gennem at blande sig i det amerikanske valg, fik Trump valgt. Og igen, det har intet på sig. Altså hele historien med WikiLeaks, som lækkede disse papirer fra det demokratiske, eller e-mails fra det demokratiske parti, så sagde man, jamen det må være russerne, der gjorde det, Gussi for 3 eller et eller andet. Det var det ikke. Det var ikke et hack. Det var et leak. Det var nogen, som gik ind og downloadede alle disse e-mail, og som så gav dem til Julian Assange og WikiLeaks, som så publicerede det. Det ved man med sikkerhed. Og efterretningstjenesterne har hele tiden vidst, at det ikke kunne være et hack, men at det måtte være noget andet. Fordi de kan se alting. De kan se alt, hvad der foregår på internettet. De kan se alle e-mails. De kan se, hvad der går ind, hvad der går ud. Hvis det her var blevet hacket, ville de kunne se, at den transaktion havde fundet sted. Så de vidste hele tiden, at det her ikke havde noget at gøre med Rusland. Hvordan kan det så være, at de sagde det? At
NSA sammen med FBI og CIA har fremturet med, at der var en russisk involvering i det amerikanske valg. Og hvordan kan det være, at samtlige større medier, på trods af, da det blev til at begynde med, kan man sige, at de blev vildledt af efterretningstjenester osv., men når dokumentationen så kom, at det her ikke kunne være et hack, hvorfor har vi så ikke læst noget om det? Og det har vi ikke, fordi de er medspillere i løgnen i en vis forstand, i at fortælle en bevidst og fortælle en historie, som de ved er løgn. Og igen, det er derfor, man må sige, jamen, hvis det nu passede, hvis der nu var noget med det her valgsvindel ved det amerikanske valg, så ville det jo komme ud i medierne. Den historie er for stor til at sidde på. Jamen, det var det ikke sidste gang. Og ikke nok med, at man ikke har fortalt, man skabte denne løgn om Russiagate, og at Rusland var årsagen til, at Trump kunne vinde. Men lige siden da, i de 4 år, der er gået, mens Trump har været præsident, så har det været en lang propagandakampagne fra efterretningstjenesterne i ledtog med medierne, for at bagvaske, for at tilsmusse, for at nedgøre Donald Trump og så at sige forberede vejen for, enten at han kunne blive afsat ved en rigsretssag eller på anden vis, men da det ikke kunne lade sig gøre, så i hvert fald få ham smidt ud ved det her præsidentvalg. Så den kamp, det, altså i den forstand, er det, vi har set i USA, en farvet revolution. Det er nøjagtigt det samme regimeskifte, som vi har så i Ukraine eller så andre steder. Og spørgsmålet er så bare, vil man lykkes med det? Fordi det, der er jokeren i det her, det er ikke Donald Trump, han er en joker. Eller en nar, vil nogen sige. Det her hofnaren har jo haft den funktion, at netop fordi hofnaren spillede teater hele tiden og gjorde alle, fik alle til at grine og fik alle til at tænke på noget andet, så kunne hofnaren få lov til at sige det, ingen andre kunne gøre. Hofnaren kunne i spøj sige det, som andre ville blive hængt eller få hovedet hugget af for. Og i den forstand kan man jo godt sige, at Trump har den rolle. Man ved ikke rigtigt, hvornår det er skæmt og hvornår det er alvor. Men han har i hvert fald haft den rolle, at han kunne sige ting, end andre har kunne sige, kunne slippe af sted med det, til man kunne blive valgt som præsident. Hvis man lykkes med det her kup, hvis man lykkes med at få Biden ind som præsident den 20. december, og det kan meget vel være, at det ender der, så er det ikke forbi. Fordi spørgsmålet er så, hvad så? Fordi størstedelen af den amerikanske befolkning stemte ikke på Biden. Og selv dem, der stemte på Biden, stemte udelukkende på Biden, fordi de ikke kunne lide Donald Trump. Der er meget få folk i USA, som nogensinde kunne lide Biden eller syntes, det var en god idé. De folk, unge mennesker, som Bernie Sanders og andre forsøgte at mobilisere, og som måske også nogle af dem stemte på Biden, det ved vi ikke, det var ikke med stor entusiasme, og alle står til at blive ufattelig skuffet og svigtet over det, Biden kommer til at præstere, hvis han bliver præsident. Så derfor så fortsætter kampen, og kampen drejer sig ikke om Donald Trump. Kampen drejer sig om, kan det amerikanske befolkning få kontrollen tilbage over USA? Og det er ikke bare et spørgsmål om præsidenten. Altså, vi har en kongres, som er den mest korrupte kongres nogensinde, altså, og det bliver bare værre og værre og værre. Og det er den amerikanske befolkning godt klar over. Det har været sådan, at populariteten for den amerikanske kongres ligger sådan på omkring, der er måske 10%, der synes, de gør det godt, og så er der en 70-80%, der mener, de alle sammen burde sættes i fængsel, eller et eller andet i den stil. Så det er den egentlige kamp. Og derfor er spørgsmålet også allerede nu, jamen lige, hvad gør Donald Trump? Altså vi forsøger ligesom at sige til ham, Trump, du er tvunget til lige at tænke, gøre det, som du kan gøre som præsident.
præsident. Indtil den 20. januar er Donald Trump USA's præsident. Og som præsident kan man gøre visse ting. Man kan benåde folk. Som han jo allerede gjorde for eksempel med Michael Flynn. Ikke? Og det var man meget sur over. Jamen, der er jo nogle folk, som kunne være meget interessante at få i spil det her. Amerikanske patrioter, eller andre patrioter, folk, der har gjort gode gerninger, men som den dybe stat har været gemaldig meget efter for det. En af dem sidder i Belmarsh fængslet i London netop nu, Julian Assange. Hvis forbrydelse det var, at han, så at sige, publicerede materiale, som amerikanske folk, der gjorde tjeneste i det amerikanske militær, lækkede til ham, fordi de mente, det var en skandale, at USA lavede overgreb, lavede tortur, lavede dræbte civile osv. osv. Og derefter det, så at sige, skjulte det. Altså forbrydelser begået i det amerikanske militær, som blev lækket. Han, det var ikke ham, der så at sige, skaffede oplysninger. Nogen gav det til ham, og så sagde han, det skal verden have lov til at se. Det som typisk gode journalister faktisk gør. Og det er forbrydelsen, for hvilken man vil have ham hængt. Og nu sidder han fængslet i London, fordi at der om USA gerne vil have ham udleveret. Og for øvrigt, hvad sidder han fængslet for? Jamen officielt sidder han fængslet, fordi at han har brudt de betingelser, der var for, at han blev sat på fri fod i en tidligere sag. Det var, da svenskerne bad om at få ham udleveret for at anklage om voldtægt, sager, som for øvrigt er frafaldet i dag. Alligevel sidder han i et sådan et sikkerhedsfængsel, og man, hvis han er i gang med at dø, altså han har det virkelig, virkelig dårligt. Det, Donald Trump jo kunne gøre, det var, han siger, jamen, whatever, vi havde tænkt os at anklage Assange for, det benåder jeg ham for. Frafalder alting. USA, vi stiller ham under USA's beskyttelse, så han kan komme ud af fængslet, og så kan han jo så også fortælle, hvad han ved, blandt andet, at der ikke var noget Russian hack. Det kan han også gøre med Edward Snowden. Edward Snowden har ikke gjort noget forkert. Jo, han fortalte ting, som han vidste i hemmelighed, men alle de ting, han har fortalt, det var ting, der var ulovlige. Det var, at de amerikanske efterretningstjenester spionerede mod sin egen befolkning, og spionerede mod venner og bekendte rundt omkring i verden, som man ikke burde spionere imod. Han har ikke gjort noget galt, han har bare været en patriot, der har fortalt noget, den amerikanske befolkning burde vide. Så det ville jo være en god begyndelse, og i sammenhæng med det, så kunne man jo så også sige, jamen hvor gik det for alvor galt i USA? Jamen det gjorde det dengang, at man tillod, at Lyndon LaRouche og hans kampagne blev dømt for noget, som de ikke havde gjort. At man fik dem skaffet af vejen, og fordi at resten af USA så passivt til, mens det skete. Der var nogen, der protesterede, men det var ikke mange. Så er vi kommet så langt, at det, man kunne gøre dengang mod Lyndon LaRouche, jamen det kan man i dag gøre mod USA's præsident. Så derfor ville det gøre en stor forskel, hvis Trump så samtidig sagde, og så renser vi LaRouches navn. Lyndon LaRouche er en kæmpe stor amerikansk patriot, og nu skal alle have tilgang til de fantastiske bidrag, som Lyndon LaRouche lavede til menneskeheden i sine mange skrifter. Og dem skal alle til at studere. Det er det ene, han kan gøre. Samtidig så bør Donald Trump også udnævne en særlig anklager. Altså ligesom man havde denne berømte sag nu med Robert Mueller, som blev udnævnt som en særlig anklager til at undersøge, om Trump, hvordan Trumps folk, så at sige, var i ledtog med Rusland, som de jo så ikke var, så kunne man jo så udnævne en særlig anklager, som kunne undersøge, hvad foregik der egentlig ved det amerikanske valg. Kom til bunds i det her. Var der en kriminel sammensværgelse?
for at underminere den amerikanske demokratiske proces. Og grunden til, at det er en god idé med en særlig anklager, man kan sige, at hvis Trump nu ikke er præsident efter den 20. januar, så er det så forbi. Nej, fordi hvis man først har en særlig anklager, der er udpeget, så er det meget svært at stoppe den anklager fra at fortsætte med sagen. Og det, vi har behov for, det er at komme til bunds i det her. Altså, der er masser af ting, som allerede er kommet frem. Altså, en ting, altså, vi har snakket om det her med Smartmatics, Dominion, det her, de her valgmaskiner, som i princippet var under britisk kontrol, for det var britiske ejere, der så at sige kontrollerede dem, som er dybt integreret med George Soros, som jo heller ikke slår os hverken som en stor fan af Donald Trump, men endnu vigtigere, som er en britisk agent, som lige siden hans formue blev skabt, gennem at han spekulerede mod det britiske pund, jamen så har George Soros været en pengetank for NGO's og andet, som det britiske efterretningsapparat kunne bruge, når man havde brug for at gøre ting, som man ikke selv officielt kunne gøre. Der er, altså vi har set den her horrible ting, at en ting er, at medierne har været ekstremt kontrolleret i det her, og censureret, altså ting, som har en åbenlys interesse, som det her med Hunter Bidens computer, hvor at der var dokumentation for, hvorledes at han, da han var ansat i Ukraine, hvordan han selv og hans far var dybt involveret i korruption. Det har selvfølgelig offentlighedens interesse. Det burde medierne have skrevet om. Det har de bare ikke gjort. Men ikke nok med det. Vi er kommet derhen, hvor når den præsident Trump efter valget holdt en pressekonference og sagde, der var valgsvindel, så blev det censureret. Det blev ikke vist i medierne. Man fjernede simpelthen præsidenten, og så sagde man, nu siger præsidenten noget, der ikke passer, så derfor får I ikke lov til at se det. Og så er det jo ikke nogen hemmelighed, at Trump jo ikke har, at medierne ikke har været så begejstrede for ham, og det var ikke det, der var hans platform. Det var Twitter, det var de sociale medier. Og den samme censur er nu blevet gennemført med hård hånd på de sociale medier. Når vi så samtidig kan se, at masser af penge, altså igen, flyder, altså Zuckerberg, netop nu er det kommet frem, at han faktisk, altså ejeren af Facebook har brugt over 500 millioner dollar, det er mange penge, til støtte til forskellige operationer, som skulle beskytte det, den amerikanske valgprocesses integritet. Så kan man sige, det er jo dejligt, at Zuckerberg er sådan en stor demokrat, at han vil bruge 500 millioner dollar på at sikre på, at det amerikanske valg går ordentligt for sig. Men der er jo nogen, der kunne være lidt skeptiske og sige, jamen altså, Zuckerberg fremstår ikke sådan, altså, og Facebook og de her ting, det er jo ikke, at almindelige amerikanere skal få lov til at diktere, hvad der foregår. Det er ikke sådan, man ellers normalt kigger på tingene. Så hvad blev de penge egentlig brugt på? De her 500 millioner, der blev givet til en masse grupper, frem for alt i de her svingstater, for at beskytte valgets integritet, jamen det burde da ikke undre nogen, hvis de netop blev brugt på at sikre det rigtige valgresultat. Nemlig, at Biden vandt og ikke Trump. Og alle de her ting skal bare undersøges. Og igen, det mærkelige det er, hvem er det, der ikke vil undersøge det? Hvorfor står det demokratiske parti, hvis man har halvdelen af den amerikanske befolkning, som mistænker, at der var valgsvindel? Hvorfor er det demokratiske parti ikke de første til at sige, at selvfølgelig skal det her undersøges, således at den plet, der er på vores omdømme som demokrati, den bliver fjernet? Og der er jo så mange, der vil sige, jamen det gør de selvfølgelig ikke, fordi hvis man undersøger sagen, så vil det jo vise sig, at der var, at man spillede med falske kort her, at der var, man manipulerede valget for at få det rigtige resultat. Så hvis Trump gør det her, og hvis Trump så samtidig også siger, og så for øvrigt, så er det måske på tide, at offentligheden får indblik i, hvad der egentlig er foregået.
hvad efterretningstjenesterne er rundt og lavet, hvad der er foregået med Russiagate, hvad der er foregået med alt det her. Vi afklassificerer simpelthen alle de her dokumenter, og samtidig så har der været mange spekulationer om 11. september osv., hvor at USA er hensynet til samarbejdet med fremmede magter. Ikke rigtig har ville fortælle, hvad der egentlig foregik. Nu offentliggør vi simpelthen det hele. Og det er den amerikanske præsident, der bestemmer det. Han kan bestemme, at ting, der før var hemmelige, nu skal komme ud til offentligheden. Hvis han gør det, så er der noget at arbejde med. Fordi så er der så at sige, så står vi i en helt anden situation, fordi så vil dette billede, som man har skabt i medierne og på de sociale medier for den sags skyld, totalt krakelere af, hvordan verden egentlig hænger sammen, og hvad der egentlig er foregået. Vi må se, altså igen, efter at Trump, så at sige, følte, at valget blev taget fra ham, så har han jo fyret sin forsvarsminister. Og begyndt, så at sige, at sætte en proces i gang, der kunne sikre, at USA trækker tropperne hjem, i hvert fald de fleste af dem, fra Irak og Afghanistan. Noget, som han har ønsket at gøre i og Syrien, for den sags skyld, i de sidste 4 år, men som hver gang er blevet saboteret indenfra. Nu har han så fyret justitsministeren. Justitsministeren, som jo har lavet undersøgelser, sørget for, at der blev lavet undersøgelser af, hvad der foregik med Russiagate. Men læg mærke til, at der ikke er blevet rejst nogen anklager. Der er ingen, der er blevet anklaget, der er ingen, der er blevet dømt, der er ingen, der er blevet sat i fængsel for de forbrydelser, de har lavet. Og igen, faren er selvfølgelig, at når vi så får en ny præsident, så bliver alt det begravet og smidt ned i dybt, dybt hul. Så man kunne jo håbe på, at han udnævner en midlertidig justitsminister og gør noget med det også. Men igen, der er ingen vej udenom, hvis man ikke tager det her opgør med det, som nogen kalder den dybe stat og så videre, men det vi i virkeligheden snakker om, er noget helt andet. Det er Storbritanniens kontrol over USA. Og igen, altså i alt det her, hvis vi nu går tilbage og kigger på Russiagate, alle de her anklager mod Trump og så videre, hvor kom det fra? Jamen det var Christopher Steele, som såkaldt officielt tidligere MI6, den tidligere britiske efterretningstjeneste, som sammen med Robert Hannigan, Sir Richard Dearlove, også tidligere chef for MI6, så var der en af deres agent, Stephen Halper. Det var det her GCHQ, GCHQ, altså det britiske modsvarighed til NSA, den britiske overvågning af alt signalkommunikation, som har kørt det her, sammen med MI6, sammen med den britiske udenrigstjeneste. Det er dem, som har kørt Five Eyes, det her internationale efterretningsapparat. Og det er det, der skal gøres op med. Samtidig, og vi holdt her i weekenden en meget spændende konference, virtuel konference med deltagelse fra mange dele af verden, som man kan se inde på Schiller Instituttets hjemmeside. Og som det også kom frem der, og igen, man må simpelthen gå ind og lytte til det, fordi det var 2 dages konference. Men som, jeg vil bare nævne én ting. Richard Black, som er en amerikansk chef, været i den amerikanske her i 30 år, også i arbejdet inden for deres juridiske system. Senere har han så været delstatssenator i Virginia. Han holdt en tale, hvor han simpelthen sagde meget klart, at nu må NATO nedlægges. NATO burde have været nedlagt dengang Sovjetunionen blev opløst. Man skal nedlægge det nu, fordi det her apparat, det forsøger at skabe og få USA til at gå i krig med Rusland og Kina. Og det er ikke en krig, som USA behøver. Det er ikke en krig, som på nogen måde tjener USA's interesse. Og han siger, se på USA, altså vi er et kontinent med et stort hav på begge sider. Der er ikke en fare for, eller at USA bliver angrebet overhovedet.
Hvordan kan det så være, at man har bygget det enorme militærapparat op? Det er jo ikke for at beskytte USA. Det er for noget andet. Og det andet er ikke i den amerikanske befolknings interesser. Så det andet med NATO og hele pivetøjet skal væk. Og igen, hvis man tænker tilbage, hvorfor er det, at man er så bange for Donald Trump? Det er jo ikke, fordi han gør tossede ting. Det griner man af. Det, man er bange for, det er, at han faktisk ville gøre noget af det her. At han ville nedlægge NATO. At han ville gøre op med det her apparat. At han ville gøre op med det, de kalder det militærindustrielle kompleks. At han ville gøre op med det her efterretningsapparat. Og derfor skal man af med ham. Og derfor vil det også være det bedste svar, modsvar, han tog at sige, kan gøre, det er at sige, jamen fint, så lad os tage den her kamp ud i det åbne. Lad os åbne lad os åbne skabene og vise, hvad der egentlig er. Og det er jo så dejligt i dag, altså det hele er elektronisk, så det med et tryk på en knap, så kan man jo få alle de her ting ud til offentligheden. Så det er et drama. Og oven i det her drama, jamen så kommer der jo det sker samtidig med, at USA netop nu er i en utrolig, sammen med Vesteuropa frem for alt, i en utrolig covid-19-krise, hvor at man igen virkelig skal stille det her spørgsmål. Altså igen, der har været mange konspirationsteorier ude omkring covid-19. Var det i virkeligheden noget, som blev produceret i et militært laboratorium for at reducere jordens befolkning, eller hvorfor er Bill Gates involveret i at producere vacciner, så vil jeg så sige, det er ikke så svært, det kan man tjene rigtig mange penge på. Men det egentlige spørgsmål, man skal stille sig, er et andet. Da covid-19 kom til vores kendskab, og når vi så, hvor effektivt man var i stand til faktisk at stoppe det her i Kina, hvorfor gjorde vi så ikke som Kina i Europa og i USA? Hvorfor? Altså igen, forskellen var, at Kina efter en meget fumlende start, kan man roligt sige, i Wuhan, da man så for alvor blev klar over problemets omfang, så tog man simpelthen fat med grovfilen. Altså, så lukkede man landet ned, så man gik i krig med covid-19. Man sagde, at covid-19 skal ikke have lov at eksistere inden for Kinas grænser. Og fordi man gjorde det, så vandt man krigen. Jo, man måtte slås med covid-19, men det var i første kvartal 2020, hvor det også fik en stor betydning for den kinesiske økonomi, fordi man lukkede så meget ned for at få det her under kontrol. Men da man så havde fået det under kontrol, så kunne man gå tilbage til at leve livet, som man plejede at gøre. Men det resultat, at vi har en kinesisk økonomi, som på trods af covid-19's effekter i første kvartal stadigvæk vokser med, jeg ved, en 6-7% i år eller sådan noget. Rimelig massivt. Hvorfor gjorde vi ikke det i Europa og i USA? For her var holdningen ikke, som den var ude i Asien, at det her skal nedkæmpes. Holdningen her var, nej, vi skal lære at leve med coronavirus. Man kan ikke vinde over den alligevel. Det er ligesom influenza. Det er kun et spørgsmål om, hvordan håndterer vi den. Og fordi man havde den holdning, så har vi set denne enorme epidemi her på kloden. Den blev ikke spredt primært ud af Kina. Hvor den kom først, er jo igen noget, der er til diskussion. Altså nu er der kommet... Inden på Center for Disease Control i USA kan man se en meget spændende artikel, som er skrevet af italienske forskere. Officielt skal den først publiceres en gang midt i februar, men på grund af emnets vigtighed, så har man så publiceret den allerede. Og det er det her, de har lavet et studie, hvor de simpelthen, fordi de hørte jo om, hvorledes at man tog nogle spildevandsprøver fra Milano-området. Og der kunne man finde coronavirus allerede tilbage i efteråret. Så de sagde, kan det virkelig være rigtigt? Og så tog de simpelthen og gik tilbage og sagde, hvad har vi af materiale? Hvor kunne man eventuelt finde tilfælde af covid-19 fra sidste år?
Og så fandt de noget, som man har kigget en del på i Italien, at der var en række folk med mærkelige udslæt. Og det er noget af det, man har observeret i Italien. Der var, igen, der var mange ting, man fandt ud af i Italien. Man fandt ud af, at man kunne få små mikroblodpropper ud af covid-19, fordi det, man havde jo mange folk, der døde af det i Italien. Man fandt også ud af, at der var en del folk, som fik udslæt på huden, når de havde covid-19. Så derfor så gik de tilbage og undersøgte, hvad har vi af mærkelige episoder i den sammenhæng. Og man fandt så, jeg tror, 74 forskellige tilfælde, man undersøgte, og en af dem, en 4-årig dreng, havde nogle mærkelige udslæt på huden, og man troede, det var måske mæslinger. Der er nogle forskellige sygdomme, der kan give det. Og man fandt ikke rigtig ud af, hvad det var, men når man tog den prøve, man havde taget, det var desværre ikke en podning, som man laver det, det var en lidt dårligere kvalitet, men man havde noget materiale. Når man kørte det igennem processen og lavede en DNA-sekvens på det, så var det covid-19. Det var faktisk den samme type covid-19, som man senere fandt i Wuhan. Desværre var materialet lidt dårligt, så man kunne ikke lave så lang en sekventering, som man gerne ville. Men man kunne sige så meget, at det er den samme, som man havde i Wuhan. Om den var før eller efter, det kan man ikke sige. Men det betyder, og det her var en prøve, som blev taget i begyndelsen af december i Milano-området. Men sygdomsforløbet begyndte allerede, tror jeg, det var noget, 20. november eller noget i den stil der. Og det var en, igen, det er ikke optimalt at tage 2 uger senere, så tager man en prøve, så får man ikke det bedste materiale. Det ved man, det skal være 4. dagen og 6. dagen. Men ikke desto mindre viser det med al tydelighed, at der var i hvert fald en 4-årig dreng, som ikke havde været i Kina, for øvrigt ikke havde rejst eller noget som helst, som havde den her sygdom i november måned i sidste år. Og når der er en, så er der jo flere, så er der jo mange sandsynligvis, som vi bare ikke har fundet. Og det tyder jo så på, at jamen, måske stammer det her fra Italien, eller måske stammer det i virkeligheden fra USA, hvor man også har fået prøver fra sidste år. Man har simpelthen tjekket amerikanske blodbanker, og det viste sig så, at allerede sidste år, så var der antistoffer mod covid-19 i de her prøver. Så hvor det kommer fra, ved vi ikke. Det er heller ikke så interessant, fordi når virus er der, så spreder det sig, hvis det får lov til det. Det store spørgsmål, der står tilbage, det er, hvorfor gjorde vi ikke som Kina og som Asien? Hvorfor gik vi ikke i krig med det her? Hvorfor nedkæmpede vi ikke covid-19? Og der kan man jo så lave nogle, om det er bare dumhed, eller det er fordi, der er nogen, der synes, det er da meget fint, vi får sådan et pil. Det tør jeg ikke sige, men resultatet er, at det faktum, at vi besluttede at håndtere det, som vi gjorde det, i Europa, Vesteuropa, og hele Europa og i USA, det er det, der gjorde, at vi har haft sådan en kæmpe epidemi. Havde vi gjort som Kina, havde vi ikke haft det. Så havde vi ikke haft økonomien nedlukket netop nu. Så havde vi ikke set disse enorme økonomiske konsekvenser af det. Så er vi så på næste. Hvad er det så, man har tænkt sig at gøre ved det her covid-19? Jamen det, man har tænkt sig at forsøge at gøre med det nu i EU, det man forsøger at gøre i for øvrigt i et frygteligt nu samarbejde også med Vatikanet, det er at sige, at vi skal bruge det her til en massiv grøn omstilling. Og det man gør netop nu, altså igen, Federal Reserve har ikke været med i det, men de er lige kommet med i det, de skynder sig, fordi de regner med, at Biden nu bliver indsat. Man har det her samarbejde mellem de centralbankerne rundt omkring i verden. Og det, man er i gang med at lave, det er regler, som siger, at man ikke skal låne penge til eller støtte noget, der vil øge mængden af CO2 i verden. Alt, hvad der har at gøre med fossile brændstoffer osv., det skal simpelthen bare, det er et no-go. Det vil sige ingen kulkraftværker, det vil sige at en stor del af det, der er ryggraden i den globale industriproduktion, jamen det skal enten stoppes, eller også så skal det lægges op. Og det har selvfølgelig dramatiske økonomiske konsekvenser. Altså hvorfor er kul så populært? Fordi at de fleste lande har kul
Så de kan bare grave det op af jorden og smide det i deres kraftværker, og så har de elektricitet. Hvis man i stedet for skal have det fra sol og vind, eller hvad det måtte være, så koster det bare mange, så er strømmen bare 5-6 gange så dyr. Plus, at så skal man importere en hel masse ting, frem for at man bare kan lave det selv. Så det vil sige, at den grønne omstilling, man forsøger at lave, det vil være en, i stedet for at være en udviklingsstrategi for verden, så vil det være en afviklingsstrategi for verden. Specielt fordi, at det, altså man kan sige, jamen kulkraftværker er ikke det optimale. Det er bedre, hvis folk har kernekraftværker. Men det har man jo ikke tænkt sig skulle være en del af pakken. Hvis man virkelig tror på det her med, at CO2 er et stort problem, så er der jo ikke nogen tvivl om, hvad man skal gøre. Så skal man ikke sige, nu forbyder vi alt kul og så videre. Så skal man sige, okay, vi bruger de kulkraftværker, vi har, vi producerer en masse billig strøm, og så sørger vi for, at vi over de næste 20 år bygger en hel masse kernekraftværker rundt omkring. Og så i takt med, at vores kulkraftværker bliver udtjente, så kan kernekraften tage over. Og så satser vi på det, der er fremtid, nemlig fusionsenergi. Så sørger vi for at satse store økonomiske beløb på forskning og udvikling af fusionsenergi. Samtidig så gør vi, hvad kineserne er i gang med, så forbereder vi, hvordan vi kan tage helium-3 fra månen tilbage til jorden, og så bruger vi det som brændsel i vores fusionskraftværker. Det er, og så kan man, og igen, fordi at vi, hvis man nu tror på det, fordi de her kulkraftværker, hvis de kører 10 år til, fra eller til, det er ikke det, der betyder noget, hvis vi fra om 20 år ikke, simpelthen helt kan holde op med at bruge fossile brændstoffer. Så har det en betydning. Så batter det noget. Men igen, det er ikke det, man vil. Det er ikke det, der er det vigtige. Det er alt sammen bare et røgslør for, at man kan bruge hele denne grønne omstilling som en måde at fjerne og gøre det umuligt for nationerne rundt omkring i verden at få den form for levestandard, som vi har. Heldigvis er det sådan, at det her forsøg på at, hvad kan vi sige, at lave en ny mørk tidsalder på hele kloden gennem denne grønne omstilling. Ligesom vi så det med, hvordan man kan håndtere covid-19, så er der en måde at gøre på, hvor du sikrer en katastrofe og en fiasko, og så er der en måde at gøre tingene på, hvor du får det modsatte resultat. Og det, der er grunden til, at man er så hysterisk over, hvad Rusland og Kina laver, det er, at Rusland og Kina handler ud dels fra deres egen interesse, det vil sige, hvordan kan vi sikre, at vores befolkninger har et godt liv i fremtiden. Og det er grunden til, at Kina har løftet 800-900 millioner ud af dyb fattigdom. Men de stopper ikke der. Man har et erklæret mål om, at ja, men det vi har gjort for den kinesiske befolkning, det skal andre lande også have lov til at gøre for deres befolkning. Så den samme form for udviklingspolitik og fattigdomsbekæmpelse, som man har været i gang med i Kina, det har man sagt, det er det, hvad Bælte- og Vej-initiativet går ud på. Den nye Silkevej. Det skal resten af verden også have tilgang til. Og det vil sige, at kineserne kommer, det kan godt være, at de også har lidt vindmøller og solceller osv., men de begrænser sig ikke til det. De er også kernekraftværker. Og de har også verdens mest ambitiøse strategi for, hvordan kan vi få udviklet fusionsenergi. Inklusiv at man netop har haft en succesfuld mission, Chang'e 5, som, hvor man har taget en raket og sendt et rumskib op i kredsløb omkring månen, og så har man sendt en sonde ned på månens overflade, hvor den har gravet et hul i jorden og høstet månestøv ind i kapslen, så at sige. Så har man fløjet kapslen tilbage op
til rumskibet. Og så har man sendt det ned til jorden. Ikke en let proces, så at sige. Det her er jo i princippet, minder rigtig meget om det, man gjorde for med Apollo-missionen, når man satte en mand på månen. Først skal du op i kredsløb, så skal du ned på månens overflade, så skal du op igen, og så skal du tilbage til jorden. Den er landet. Kapslene har været, så at sige, er svævet ned til jordens overflade. Man har samlet den op, man har ikke åbnet den endnu. Fordi man vil jo helst ikke kontaminere det her månestøv, man har. Så man har simpelthen bygget en hel forskningsanlægning i Kina, faktisk to. Man har også en backup. Man har altid en backup i Kina. Hvor det her så bliver åbnet, og hvor man så vil forske i, hvad har vi så, hvad kan vi så lære om månen ud fra det, vi har gravet op. Og det er lidt specielt, fordi man har gravet lidt dybere ned. Så det er ikke bare månestøv lige fra overfladen. Så det lykkedes. Og igen, det her var så chance 5. Men kineserne har jo altid en backup. De har altid en plan B. Alle raketter, de sender afsted, findes i to modeller. Fordi man siger, hvad nu, hvis den første noget går galt? Jamen, så skal vi jo kunne lave det igen. Det gør så, at det her var chance 5, men heldigvis så gik det hele jo ikke galt. Man har en chance 3, som står klar, så at sige. Og man, nu har man chance 6, og chance 7, og chance 8, som man er i gang med, som man skal bruge til forskellige missioner. Og hvor man nu sidder og diskuterer, hvilke missioner, hvad er så næste skridt i vores rumeventyr? Hvad er næste skridt i vores måneeventyr? Og i lighed med det, altså den her chance 5 blev sendt op af en raket, som hed Den Lange Mars 5F. Det er en kæmpe raket, men man har også nummer 6 og nummer 7 og nummer 8. Man har altså et helt... Man har ikke én raket. Man har en hel række af forskellige typer af raketter til forskellige missioner, der kan tage alt efter, hvor meget udstyr man skal sætte i omløb, så at sige. Som man nu kommer til at bruge i tiden fremover. Så man er, igen, man er på vej. Og man kan sige, og det er det, som er utrolig spændende netop nu, at den fakkel, som brændte så stærkt i USA, så igen, det var USA, som først satte en mand på månen. Man blev inspireret af det russiske rumprogram. Frem for alt Sputnik. Man fik en Sputnik-effekt, hvor amerikanerne sagde, russerne må ikke få lov til at sætte sig på rummet. Derfor så må vi kan give, ikke bare gå ind i kampen, vi skal også vinde kapløbet om at komme til månen. Og det var det, Kennedy satte i gang. Og det gjorde man. Men efter, så at sige, man så havde vundet det kapløb, så stoppede man, mere eller mindre. Man havde stadigvæk NASA, der var stadigvæk missioner, der kører, men det gik fra at være et højt prioriteret program, hvor nationen ligesom sagde, det satsede hele butikken på det til bare at være noget, vi fortsætter sådan lidt med. Og specielt under Barack Obama, så slagtede man simpelthen det her rumprogram. Nu har kineserne, så at sige, taget over der, hvor amerikanerne var. Altså det for første gang, henter man materiale hjem fra månen i 40 år faktisk. Og man har tænkt sig at have en bemandet ekspedition til månen. Man kommer til at, altså, der er det her så at sige ikke en engangsforetagelse. Det er bare et skridt på vejen. Det er et skridt på vejen til, at man kommer på månen med bemandede missioner, at man laver minedrift på månen med helium 3, til at man kommer til Mars osv. Og på samme måde, så ser vi også med fusionsforskning, hvor amerikanerne var totalt dominerende, at det er blevet saboteret i USA, at hvis man skal se på noget større, jamen så det eneste andet, man har, det er ITER, som er det her fælles program, hvor man er ved at bygge en kæmpe reaktor i Frankrig, hvor kineserne også er med, hvor europæerne er med, hvor mange, en lang række af verdenslande er med. Men kineserne nøjes ikke med det. De har også deres eget program derhjemme. Så man kan sige, at... Og det er det, som er ironisk. Og det er det, der er det store billede her. At på samme måde, som vi har set et Kina,
som har gået fra at være for lidt over 40 år siden i princippet været en feudal stat. Meget primitivt, meget gammeldags. Hele befolkningen lever under kummerlige forhold ude på landet. Så har man lavet en transformation i løbet af de 40 år, så hvis man skal sammenligne det med noget, kun kan sammenlignes med den udvikling, der fandt sted i USA på 1800-tallet og 1900-tallet. Sådan i komprimeret form. Fordi hvad var det, der skete i USA? Blandt andet under Lincoln. Jamen, man byggede den transkontinentale jernbane. Man tog den nye teknologi, som dampmaskinen var, og så brugte man den til at gøre det, der ellers var et steder, der var umulige for os mennesker at nå, nemlig det indre USA. Og så lige pludselig gjorde man det muligt gennem at bygge jernbaner, kunstige floder, var der også nogen, der kaldte dem. Og så kunne man så at sige åbne hele kontinentet op. Og det gjorde man ved, at staten gik ind og sagde, vi skal have jernbaner. Og så sagde staten så, vi skal have jernbaner, så I private aktører, der bygger dem, I får nogle fordele. Det var den amerikanske måde. Og på lignende vis, så har man i USA haft en stat, som ligesom var drivkraften i. Det samme under Franklin D. Roosevelt. Så sagde staten, nu skal vi elektrificere USA. Og det gjorde man med projekter som Tennessee Valley Authority for eksempel. Men det var bare et, der var fire enorme projekter, dæmningsbyggerier. Og når man byggede dæmninger, fik man kontrol over floderne. Det gjorde to ting. På det første kunne man bruge floderne meget bedre til som transportveje, men samtidig kunne man jo også tage det her vand, man dæmmede op bag dæmningerne og bruge til elektricitetsproduktion. Og den elektricitetsproduktion gjorde, at man kunne elektrificere hele områder, som før lå i dybt mørke. Det er nøjagtigt, hvad Kina har gjort. Systematisk de sidste 40 år. Skridt for skridt for skridt. Infrastruktur, elektricitetsproduktion, jernbanebyggerier osv. osv. Og når man så i takt med, at man har infrastrukturen, jamen så har man gjort det, skabt langt bedre forhold for industrialisering, for industriproduktion, for økonomisk udvikling osv. Så Kina har i princippet sådan taget de sidste 40 år og i meget komprimeret udgave skabt, hvad man kan sige, et amerikansk mirakel med kinesiske karakteristika. Så på deres måde. Men princippet var det samme. Infrastrukturopbygning, industrialisering, løfte folk fra fattigdom, folk, så at sige, opgraderer mennesker fra, i stedet for at spilde tiden i dyb fattigdom ude på landet, gør det muligt for dem at få uddannelse, få et ordentligt arbejde, bruge moderne teknologi til, at de kan være langt mere produktive, og både bidrage langt mere til deres egen eksistens, så at sige, få det langt bedre liv, men også bidrage langt mere til hele samfundet. Så man kan sige, at på alle områder, altså den eneste, hvis man virkelig skal forstå, hvad der foregår i Kina sådan i en større historisk sammenhæng, så er Kina, har vi et kinesisk mirakel, hvis eneste fortilfælde lidt er det mirakel, man tidligere så i USA. Hvordan man kan gå, så at sige, fra ingen betydning at have for verden, til at være den mest betydende magt for verden. Og det er Kina for en stor del, for størstedelen af verden allerede i dag. Altså hvis vi ser på, hvad der foregår økonomisk i de fleste af verdens lande, så er vi nogen her i Vesteuropa, som har meget stort økonomisk samkvem med USA, men for de fleste andre verden, så er Kina en langt større og langt mere betydende økonomisk faktor, end hvad der foregår over på den anden side af Atlanten. Og derfor er det også, tror jeg, ret sikkert at sige, at medmindre at kineserne beslutter sig for at, så at sige, begå et kollektivt selvmord under inspiration fra Europa og USA, hvilket jeg tvivler meget stærkt på, så står vi på tærsklen til det kinesiske århundrede. Og
Det der heldigvis, som det ser ud lige nu, så er det et århundrede med nogle helt andre karakteristika, end det, hvis man siger, vi europæisk hvis vi siger det sidste, var det amerikanske århundrede. Fordi det amerikanske århundrede blev trukket ned til i virkeligheden ikke at blive det amerikanske århundrede, til ikke at være inspireret af de amerikanske idealer, men i princippet til at blive en forlængelse af de gamle europæiske koloniidealer. At det drejede sig ikke om, hvordan man kan give noget til verden, det drejede sig om, hvordan man kan kontrollere og tage noget fra verden. Som er britisk-europæisk geopolitik. Og indtil nu, så er det bare ikke det, kineserne har gjort. Indtil nu, så har de haft en anden idé om at gå ud og bidrage med at give, hvad de kan til verden, men uden at så at sige komme med et krav om, at resten af verden skulle underkaste sig kinesisk overhøjhed. Så det er utrolig spændende, at vi vil alle sammen, tror jeg, gerne have en verden, hvor alt er i orden, hvor alt er afklaret, hvor man så at sige med fortrøstning kan se på fremtiden og vide, at nu kører det bare på skinner. Og den verden har vi altså ikke lige nu. Men vi har en verden, hvor at det hele er i flux, men det hele er i flux på en måde, hvor potentialet for, at det gode, så at sige, at de idéer, som vi for eksempel repræsenterer i Schiele Institut, et positivt menneskesyn, et menneskesyn eller det, som Beethoven havde, som nu lige har haft 250 års fødselsdag, og jeg vil opfordre alle til at lytte til Beethoven. Det er et positivt menneskesyn, hvor man siger, jamen der er så ufattelige ressourcer i vores menneskelige kreativitet. Og giver vi mennesker tilgang til de smukkeste og de bedste ting, som vi mennesker skal skabe, jamen så vil det, der kunne gå hen og blive et eller andet bestialsk, egoistisk, primitivt væsen, som de fleste mennesker i virkeligheden er, når de bliver født. Det kan godt være, at altså igen, der er én ting, der er vigtigt i en lille babys liv, og det er den lille baby, og det er den lille baby for opmærksomhed. Og hele verden skal servicere den her lille baby, og det er de rigtig gode til at manipulere omverdenen til. Det er måden, de overlever på. Men det, hvis det blev ved det, og hvis vi bliver ved med at være sådan resten af livet, så er det en sørgelig forestilling. Men erfaringerne viser, at heldigvis så er det sådan, at hvis du tager den her lille, egoistiske, primitive skrigemaskine, der bare spiser og skider og sover, og så ikke bare giver det god nærende mad, men også giver det idéer og beriger det osv., så med mange op- og nedture, så kommer der faktisk ud på den anden side et fantastisk væsen, som kan forstå komplicerede processer, som kan påskynde stor kunst, som kan bidrage med ting som opdagelser, som end ikke findes i universet endnu, og som ingen endnu har tænkt på. Og det er det, som potentialet er stort til. I USA, jamen det er da frygteligt det her. Det er da sørgeligt at se på, men det er jo ikke nogen nyhed. Hvornår har altså igen, siden man holder op med at tage til månen og gøre alle de her spændende ting, så har USA været rimelig sørgeligt at kigge på langt hen ad vejen. Så har den amerikanske indflydelse på resten af verden faktisk ikke været den bedste. Og så har det for almindelige amerikanere været rigtig, rigtig træls, fordi at i de sidste mange år, jamen okay, der er nogen, der er blevet rigere og rigere. Man har de her tech-giganter og så videre, men for den almindelige amerikaner, så er tilværelsen bare blevet dårligere og dårligere. Så det faktum, at vi har en situation i USA, der er så kaotisk, der er så ladet med drama, jamen det giver jo muligheden for, at rigtig mange amerikanere måske kan begynde at blive engageret i noget, der er større end bare deres egen overlevelse. At de faktisk kaster sig ind i kampen for at
tage magten til USA, tilbage til den amerikanske befolkning. At finde ud af, hvad er det egentlig, USA burde være og burde gøre. Og de gode nyheder er, at på trods af alt, hvad vi lider under, så har vi stadigvæk en amerikansk organisation. Og vi har denne enorme arv fra Lyndon LaRouche i form af idéer, som er utrolig potente. Og som, hvis de bliver foldet ud, hvis vi kan sørge for, at rigtig mange mennesker begynder at studere Lyndon LaRouche, jamen så gør det, at så er det, man siger, totally different ballgame. Altså så bliver det utrolig spændende. Så det er jo et spændende drama. Og i mellemtiden, jamen, hvad gør vi så her i Danmark? Jamen, vi skal selvfølgelig forberede os på virkeligheden. Nu traf vi som sagt sammen med vores venner nogle dårlige beslutninger, så covid-19 er her stadigvæk, og så må man jo gøre det, man gør. Så må man lukke ned, så må man sørge for at rulle vaccinerne ud. Heldigvis ser det ud til, at den her Pfizer-vaccine faktisk er meget god og meget ukompliceret. Altså nu har man netop godkendt også en moderne vaccine i USA. Den er så lidt dårligere i form af, at der er flere bieffekter ved den, siger de. En ud af seks får, hvad man kalder alvorlige bieffekter. Det er mange. Det er ikke noget, der betyder nødvendigvis, at man skal på hospitalet, men det er stadigvæk mange. Det ved jeg ikke endnu. Jeg har ikke set, jeg så bare, at de sagde alvorlige bieffekter. Det er en hel del, må man sige. Den første her, Pfizer, den virker godt. Nu virker det også som om, at man har fundet ud af, at de her vaccinedoser, man har, at de glas, man har, hvor man troede, man kunne få seks, der var seks vacciner i, så der i virkeligheden kan man få syv eller otte ud af dem, så man kan få en del ud af de doser, man har. Igen, forsøgene viste, at allerede en uge efter, man skulle have to skud, men allerede med tre ugers mellemrum, men allerede en uge efter første skud, så var der en rimelig god immunitet. Så det vil meget hurtigt gøre en forskel. Altså igen, allerede når vi når hen i, altså man regner faktisk med nu, jeg har ikke set det endelig bekræftet, men at vi skulle få en hel del vacciner. Og det vil sige, i princippet, så skulle vi her i Danmark, her i løbet af de kommende dage, få vacciner nok til hele vores plejehjemsbefolkning, sundhedsvæsen osv. Altså rimelig mange faktisk. Og hvis det er tilfældet, jamen så står vi jo et helt andet sted om en til to måneder. Ikke at det hele er forbi, men bare det, at de svageste grupper ikke længere, dem som typisk bliver indlagt og dør af covid-19, det vil selvfølgelig gøre noget helt noget fantastisk. Sådan er det. Det er en spændende verden. Jeg kan godt mærke, at folk sidder og tripper på at komme ud og gøre noget ved den. Så lad os kæmpe for det her. Jeg vil så opfordre alle til også at få deres venner til at se på den her konference, vi havde i weekenden. Fordi det er meget let, man bliver suget ind i et sort hul af alt det her. Altså, hvis man sidder bare og følger på verden gennem medierne, så bliver det en håbløs verden, vi lever i. Men ser man på vores konference, så selvom det også beskæftiger sig med den verden, så er det som sagt ikke ud fra, at det hele bare går helvede til, det er ud fra, hvordan fikser vi det her? Hvordan får vi det købt på rette spor? Så det vil jeg opfordre alle til. Ja, bare gå. Ja, og Skype, jeg havde muted før. De larmede lidt. Michel, er I der stadig? Okay. Nogle spørgsmål, kommentarer?
Jo, ja, altså, og jeg vil også sige, som en del af det, du siger, altså, det er rigtigt, det er ikke kun den grønne omstilling, det er også det, man snakker om, det her The Great Reset. Det er også, som en del af det, en digitalisering af valutaerne, at man ligesom vil forsøge at sige, at vi skal af med hvad skal vi sige, fysiske sedler, alt skal være elektronisk. Fordi hvis alt er elektronisk, så gør det, at man meget bedre kan kontrollere det. Altså, så ved du jo ligesom alt om alle. Du ved, hvad de har købt. Du ved, hvad de... oveni, at du kan se, hvem de er, du har der. Så hvordan kommunikerer folk så? Ellers de lever jo gennem deres telefoner. Ikke? E-mails og så videre. At du ligesom meget let kan bruge... Altså fordelen ved det, så kan du bruge kunstig intelligens til at sammensætte et billede der. Så kan du så lave nogle algoritmer, hvem er potentielle problembørn i den ene eller den anden sammenhæng. Og så kan du få et mønster på det. Altså en god fingerpeg, det er, at alt hvad man har tænkt sig at gøre, det alt hvad man beskylder kineserne for, det er hvad man har tænkt sig at gøre. Så når man ser for eksempel nogen, jamen kineserne bruger jo kunstig intelligens til at overvåge, til at gøre dit og dat, og så er det sådan, man selv tænker. Det er, hvad man har tænkt sig at gøre. Det er, hvad man er i gang med. Men med i det er så også, synes jeg, som man skal... I den måde, man forsøger at håndtere det her på, det er, at man hele tiden forsøger at bevæge sig væk fra, at der skal være nationale beslutninger. At man nation for nation finder ud af, hvad man vil. Og så skal det i stedet for løftes op til, at det er et internationalt magtapparat, der bestemmer, hvad der skal foregå. Så det vil sige, at når man for eksempel diskuterer det her med EU, nu skal EU lave kæmpe hjælpepakker, nu skal EU lave også lånepenge ud, give penge osv. til det ene og det andet, så er det meget vigtigt, at man vil have det i EU. Det er EU, der skal gøre det. Det er magtapparatet, der bestemmer. Fordi når du er nede i den enkelte nation, så begynder folk jo ligesom at kigge på virkeligheden og håndtere ting ud fra, hvad har vi behov for i den fysiske, virkelige verden. Og der synes man, der er det meget rarere, hvis man fra centralt hold kan diktere, hvad der skal ske. Fordi, og det vil jeg så sige, der er en faktor, der er i spil i det her. Ligesom vi har set det i USA. En ting er, hvad magtapparatet siger, en anden ting er, hvad befolkningen gør. Og det er grunden til, at man måtte snyde med præsidentvalget, fordi at befolkningen, de gjorde jo alt det, de ikke skulle. Altså man sagde, jamen nu har vi covid-19, derfor så skal I holde jer hjemme, derfor må I ikke gå ud og snakke med nogen. I må kun sidde foran fjernsynet, og så kan I sende en brevstemme ind, og så fikser vi valget. Og der var bare en stor del af befolkningen, der sagde, det vil vi ikke acceptere. Vi går til valgmøder med Donald Trump, vi lytter til, hvad han siger, vi snakker med folk osv. Og på samme måde er det så længe, at det her med grøn omstilling og så videre bare er noget rent akademisk, som ikke påvirker folks liv, så er det let nok at få alle til at være med på vognen. Fordi det er det, de hører i medierne, så er de med. Men i det øjeblik, at det begynder at blive mere konkret, at det har konsekvenser for, hvad du kan og hvad du ikke kan i dit liv, så er det en anden ting. Altså hvis det var så simpelt, hvis alle er grønne, er det jo slet ikke noget problem. Altså, så kan man jo bare sige, ned i supermarkedet, jamen, det her, jamen, så kan vi sige, at man skal skrive på alle pakker, hvor meget CO2 det giver, og så vil folk jo automatisk købe det, der producerer mindst CO2, ikke? Problem solved. Problemet er, at hvis du skal betale 3 gange så meget for en ting, for en pakke, frem for en anden, og kvaliteten ellers er den samme, så er det en anden ting. Det er let nok, så længe det ikke koster noget. Og den her form for reset, man forsøger at lave, det kommer til at koste. Det kommer til at koste på mange parametre. Det kommer til at koste økonomisk. Det kommer til at koste i levestandard, hvis man har tænkt sig at gøre det. Det her, som du siger, hvad med vores frihed, så at sige, frihedsrettigheder? Jamen, det kommer til at koste, hvis man... Hvor det, som man gerne vil have, det kommer der til at koste på det. Og der kommer til at ske noget. Altså det kan godt være, altså det berømte citat fra Abraham Lincoln, ikke?
Altså, man kan narre nogle folk hele tiden. Og det er ikke bare nogen, vil jeg lige hilse at sige. Det er også rimelig mange. Man kan narre nogle folk, eller alle folk, noget af tiden. Men man kan ikke narre alle folk hele tiden. Og vi kan se, altså igen, jeg vil sige, altså jo, man skal ikke tage noget for givet. Altså, vi har en regering, som skal krediteres for, at når man så i første omgang, sundhedsmyndighederne, begik alle de fejl, de begik, så handlede man resolut i marts og sagde, nu går vi ind og får kontrol over det her. Og havde man ikke gjort det, så havde vi endt med noget, der var endnu værre end Sverige. Men den samme regering kunne jo også, for eksempel, sidde lige pludselig med det her mink, og siger man, vi skulle egentlig have gjort noget tidligere. Fordi husk på, først så gik man jo ind og sagde, når der var covid-19 i mink, det er ikke godt. Så slog man besætningerne ned. Så kom der nogen og klagede og sagde, at det koster alt for meget. Nå ja, det er også rigtigt. Jamen, så laver vi nogle andre regler. Så laver vi siger noget med, at der skal være, man skal passe på og sådan lidt her og der. Og det spredte sig bare helt vildt, åbenbart. Og om det sker gennem morer, eller hvad det sker, det ved vi ikke engang endnu. Og så lige pludselig synes man, at man sad med en dårlig sag. Man skulle egentlig have handlet mere resolut hurtigere, og så skulle man ligesom komme på forkant igen. Og så sagde man, så lukker vi bare det, så siger vi bare, at alle skal slå besætningerne ned. Igen sådan nogle hovsebeslutninger, uden diskussion, uden debat, noget som helst. Uden tanke på, hvor, for det første, hvor indgribende det er over for det her erhverv, så også det måske koster 15 milliarder kroner, det er jo helt vildt mange penge, som man kunne bruge til rigtig meget andet i sundhedsvæsenet. Så og det viser bare, at vores politikere er ikke, altså den der mavefornemmelse, eller hvad skal man sige, som Sokrates ville have sagt, at han havde en dæmon, og den havde den her særlige karakter, at den advarede ham hver gang, han var ved at gøre noget forkert. Den dæmon er ikke særlig stærk i de danske politikere. Og endnu værre, hvis vi siger de europæiske politikere. Jo længere du kommer væk fra den fysiske virkelighed, jo værre bliver det. Jo større fejl kan man begå, uden at man opdager, hvor grælt det er. Så man skal være bekymret, man skal være opmærksom. Man skal, altså det her med for eksempel, vil jeg da også sige, jamen, så siger man, for en sikkerheds skyld kan vi jo lige så godt lave en epidemilovgivning, hvor vi også kan tvangsvaccinere og gøre alle de ting der. Jamen, det der for en sikkerheds skyld, altså igen, problemet med beføjelser, man får, det er, at så begynder man jo at overveje, hvornår skal man bruge dem. Så hvis der er ting, man synes, det skal man ikke have lov til, så skal det slet ikke være der som en mulighed. Og der er vi jo så heldigvis der, at den her nye epidemilovgivning, man skulle til at lave, jamen den er jo blevet taget af bordet, og så skal man finde på en ny, men det bliver på nogle andre præmisser. Altså man er tvunget til at kigge lidt mere sobert på det, og ikke give for mange beføjelser. Så jeg tror, det var godt, på den måde er det godt, at vi ligesom har fået et wake-up call. Specielt også inden for det her grønne, altså politikerne, de kan vinde på hvad som helst. Hvad kan vi så gøre ved det, os stakkels, os små? Jamen, man kan gøre meget. Bare det, at man snakker med folk. Bare det, at man har, at befolkningen, så at sige, er aktivt involveret i, hvad foregår der egentlig? Hvad kan konsekvenserne være? Og det kan ikke kun være, altså vi har jo et problem nu, fordi man ikke helst skal træffes så meget, men det kan heldigvis snart ændres igen. Og det bliver nødvendigt, fordi de sociale medier, altså problemet er på en eller anden måde, der hvor man bliver skarpere og skarpere nu, det er, hvordan kan man censurere de sociale medier, hvordan kan man så at sige notche, hvordan kan man forme det, hvordan kan man sørge for, at altså i princippet, så er vi jo derhenne, hvor at du kan jo, at dine e-mails, de kan jo blive ændret. Det kan jo være, hvis du skriver en besked, så kan det godt være, at det rigtige, du skriver på din Facebook, så står der én ting på din Facebook, men det er alle de andre læser noget andet. Og tro mig, det tænker man på, hvordan kan man gøre sådan noget.
Hvordan igen, hvordan kan man kontrollere alt det her? Men så er det jo sådan, at alle de her ting, som man kan, de fleste mennesker synes ikke, det er en god idé og har ikke nogen interesse i det. Og så har man det her problem at i dem, der kører det her, at de er få, og vi andre er mange. De kan kun gøre alt det her, hvis vi, så at sige, sover i timen, hvis vi lader det ske. Og så har vi så den her enorme joker i baghånden, vil jeg sige, trumpen. Og det er, at der er dele af verden, hvor at de ikke har tænkt sig. Og jo, de bruger, altså Kina, de bruger kunstig intelligens, de bruger alt det der. Men de bruger det på en anden måde. Altså, man ikke tænker ikke på frihedsrettigheder på samme måde, som vi gør, men man tænker på, hvordan kan vores befolkning have det godt, hvordan kan nationen vokse, hvordan kan vi komme ud og gøre noget godt i verden. Og hvis de gør det, hvis de fortsætter, hvis de trykker speederen i bund, som de er i gang med netop nu, så står man i Vesten med det store dilemma, at hvis man fortsætter med den her vanvittige reset, som man er i gang med, så mister man enhver indflydelse i verden. Så bliver vi simpelthen så... altså det er lidt ligesom at sige, at kineserne sidder der i deres, store bil, og så siger vi, ej, men vi synes altså, at vi skal have et mere grønt aftryk, så vi cykler i stedet for. Og det er bare sådan, at sidder man i en dejlig lækker bil, så kan du komme langt hurtigere frem, du kan have mere med, du kan have ekstra passagerer, du kan nogle ting, som du ikke kan, når du sidder på cyklen. Og derfor så havner man altså i det her dilemma i Vesten, at vil vi fortsætte med det her, og så at sige miste enhver indflydelse på, hvad der kommer til at ske, fordi de andre er så meget større økonomisk og meget mere magtfulde, fordi de gør noget, der er meget mere effektivt, der er meget mere i overensstemmelse med universets love, end det vi gør. Så tror jeg, at så ser tingene anderledes ud. Altså det er min forhåbning. Altså det er, at der kommer en Sputnik-effekt. At hvis ikke Sovjetunionen havde satset på rummet, hvis ikke Sovjetunionen havde sat den her Sputnik-satellit op, som man kunne se derude, og som ligesom klart markerede, hvor de var på vej hen, så tror jeg ikke, vi havde set et amerikansk rumprogram. Så tror jeg ikke, USA havde sendt en mand til månen. Så havde det ikke været prioriteret. Så havde det ikke været vigtigt. Og jeg tror, vi får en Sputnik-effekt. Jeg tror, at man vil forsøge at... Først vil man forklare, hvorfor at det ignorerer, hvad kineserne har gang i. Så vil man bagtale dem, så vil man forsøge at sige alt muligt grimt, så vil man forsøge at forklare afrikanerne, hvorfor de ikke skal have noget at gøre med Kina osv. Og når alt det ikke virker, for det kommer ikke til at virke, og kineserne de er i gang med ligesom at rydde hele spilleplanen, så tror jeg, at Vesten besinder sig og siger, men vi må nok hellere skifte kurs. Og det her er ikke noget, der, vi snakker ikke om 20 år eller 30 år. Det her er en, hvis man laver den her great reset i USA og i Europa, som man har tænkt sig, så er det på den meget korte bane, at vi melder os ud af verden. Så kommer kineserne allerede om 5 og 10 år og tager det hele. Det tror jeg. Det går hurtigt, fordi de har fart på. Og igen, hvis man vil se, altså man kan jo bare se, som sagt, første kvartal var virkelig vildt i Kina. Altså det var virkelig nedtur. Men det er så det. Det var et bump på vejen. Så derfor er jeg optimist. Altså hvis ikke Kina var i spil, så ville jeg være ret pessimistisk. Men Kina er i spil, og Kina gør, hvad de gør. Og de gør rigtig meget af det rigtige. Sådan, hvis man ser det i den større sammenhæng. Måske kunne du sige mere om, at en
Nej, jeg synes, folk skal gå ind og se konferencen, men jeg vil også sige, altså netop det der panel, du snakkede om, altså der ser man også, hvor det andet USA. Altså fordi USA normalt, altså hvad er det, vi ser fra USA? Jamen det er militærbaser, det er ud at skabe krig og ødelæggelse, som vi har set det i Libyen eller Irak eller så videre. Men på det der panel, blandt andet om det her sundhedssamarbejde, der så man det andet USA. Almindelige læger, som sidder og arbejder på et hospital i USA, eller i private firmaer, eller et eller andet, som siger, hvordan kan vi bruge den kapacitet, vi har, den helt specielle kapacitet, vi har, til noget godt. Altså det amerikanske militær, hvordan kunne det i stedet for gå ud i steder, hvor at civilisationen ikke er? Altså hvis, det er jo ikke, det er jo ikke bare sådan, at hvis man nu siger covid-19, fint, jamen så vil vi vaccinere befolkningen, så har du jo et problem med den her Pfizer-vaccine. At den helst, den skal opbevares ved minus 76 grader, tror jeg det er. Og kun lige, hvis du først går over til at have den i køleskab, så holder den kun et par dage. Og der er det jo sådan, at hvis du nu går ud i områder i Afrika, så siger du, jamen, så tager vi bare en fryser med. Ja, det er da meget godt. Hvad nu, hvis der ikke er noget elektricitet? Det er ikke så let. Det er det samme. Hvordan går du ud? Jamen, så skal vi have rent vand. Jamen, så sætter vi bare noget udstyr op til at rense vandet. Jamen, der er ikke noget strøm. Og USA har en helt unik kapacitet i form af, at man har et militær, som faktisk kan gå ind og håndtere sådan noget. Som kan gå ind og sige, jamen, hovsa, der er en flod, der er ikke nogen bro, jamen, så bygger vi en pontonbro, så kan vi køre over på den anden side. Man kan simpelthen gå ud, hvor der ikke er noget, og så kan man etablere sig, og så kan man få det til at fungere. Så kan man for eksempel komme ud og vaccinere, så kan man sætte op lokale sundhedsklinikker. Og det her, som de snakker om i det her meget spændende panel, jamen, de siger så, jamen, hvordan kan vi simpelthen, i lighed med, vi havde der var spillet en vigtig rolle i Schiller-instituttet, Emilia Boynton Robinson fra den amerikanske borgerrettighedsbevægelse. Det hun gjorde oprindeligt, altså da hun blev uddannet fra et sort universitet, man havde sådan specielle universiteter, hvor man havde fået etableret for, at de sorte også skulle kunne få lov til at få en uddannelse, fordi det var der en overgang, hvor det var svært. Men i hvert fald, da hun så var færdig med det, så blev hun ansat til at gå ud i jordhulerne, så at sige, i fattige sorte områder, og hjælpe dem, simpelthen forklare dem, hvordan gør man ting, hvordan har man god hygiejne, hvordan lever man et bedre liv, så at sige. Og hvis der var, så folk ikke bliver så syge og alt sådan noget der. Og sådan nogle folk, dem snakker de om i det her panel. Altså simpelthen uddanne en hær af unge, entusiastiske mennesker, som siger, nu skal vi ud og gøre verden bedre. Så bliver de først trænet i sundhedsråd og så videre. Hvordan kan vi hjælpe almindelige mennesker med at fungere, få en bedre hverdag, så at sige. Og så sender du dem ud i de her områder, og så hjælper de så de lokale, træner nogle lokale til at gøre det samme. Og så kan du faktisk på den måde, altså det er en måde, hvorpå du kan løfte sundhedstilstanden i befolkningen. Det skal selvfølgelig også, altså det andet element af det her, det er så, hvis du kan bygge noget infrastruktur, hvis du kan få elektricitet, hvis du kan gøre de her ting. Men du kan faktisk gøre meget ved at ligesom på den måde uddanne et sundhedsvæsen. Og hvis man kigger for eksempel på covid-19, er det bare interessant at se, hvis man ser på et land for eksempel som Cuba, som jo er rigtig fattigt på mange måder, fordi på grund af amerikanske sanktioner, så når det gælder covid-19, så har de simpelthen bare kunne håndtere det på en helt fantastisk måde, og faktisk også sende en masse læger og så videre ud til andre lande for at hjælpe dem. Og det er fordi, at man i Cuba altid har prioriteret det her med sundhedsvæsenet rigtig, rigtig højt. Man har simpelthen uddannet rigtig mange læger, man har
man har en kultur. Og der vil det gøre en stor forskel mange andre steder i fattige områder, hvis man kan gøre noget sådan. Og for de fleste amerikanere er det slet ikke svært. Altså der er ikke for amerikanske landmænd, hvis du snakker med dem om, at nu skal vi altså til at producere noget ekstra mad, så vi kan sende mad over til Afrika, så folk ikke dør af sult. Jamen, selvfølgelig skal vi det. Selvfølgelig skal vi det. Der er slet ikke nogen problemer. Og almindelige amerikanere er utrolig gavmilde og generøse mennesker, og de vil gerne deres medmennesker det bedste. Det er ligesom de to forskellige verdener, når du har det. Og så har du de her private hære, som man træner, som sidder og spiller computerspil dagen lang, så de bliver ligesom trænet i at kunne dræbe flest muligt, uden at det gør for ondt. Uden at de får store samvittighedsproblemer over det. Og så sender du dem ud som dræbermaskiner rundt omkring i verden. Det er ikke... og det er meget uamerikansk, faktisk. Det her at bruge militæret på den måde, det er slet ikke den amerikanske tradition, det er mere den britiske tradition. Altså men det er også i den britiske tradition. Altså hvis man ser på, når de for eksempel skulle ud og kæmpe over i USA, så langt de fleste af deres soldater, det var jo lejetropper, som de havde hyret ind fra Hessen og andre områder, som de så sendte over. I USA har man en egentlig tradition i militæret en anden. Det er ligesom, at du kæmper for dit land-agtigt. Man har en masse ingeniørtropper, altså alle sådan nogle ting som diger og sådan nogle sluser og sådan noget der, som man har en del af i USA. Det er alt sammen noget, som det amerikanske militær egentlig håndterer. Man tjener landet. Og det er også der, hvor den her dybe konflikt er, at som for eksempel også som Richard Black der på konferencen gør opmærksom på, altså det her med NATO, det har jo intet at gøre med at tjene dit land. Det er jo netop at være sådan nogle romerske legionærer, der bliver sendt ud for at sørge for, at lokalbefolkningen underkaster sig imperiet. Men det der, Michel, jeg synes... igen, der er mange spændende forklaringer, altså hvor de diskuterer netop det her med modsætningernes sammenfald. Altså at det her, at når du er i et system, og du tilsyneladende, ikke er nogen løsning inden for systemets rammer, så er det, at man skal hæve sig op over systemet og se, jamen, hvad er det så for et nyt og bedre, en ny og bedre system eller model, eller vi skal bygge, hvor at de her indbyggede paradokser, som vi har, at de bliver opløst. Fordi paradokserne er der ikke, fordi at de er universelt gældende principper. De er der, fordi vi har et defekt system. Og igen, det er, hvad vi sådan igennem længere tid har sagt, hvorfor det er, at vi skal have et paradigmeskifte. Altså, det er ikke muligt at løse de problemer, verden har inden for de rammer, som der er i det neoliberale system. De tilsyneladende konflikter, vi har mellem nogle få rige mennesker og mange fattige mennesker, de er der på grund af systemet og de regler, der gælder inden for det her system. Og løsningen på det er at ændre de regler. Heldigvis er vi så privilegeret, at vi har nogle rigtig positive erfaringer fra menneskehedens historie i, hvordan man bedst gør det. Altså, det er det, vi også har forsøgt at gøre med den her nye rapport, vi lavede om, hvordan den nye silkevej bliver til verdenslandbrugen. At også bare fra USA's historie, for eksempel, hvad gjorde man under Lincoln med at bygge jernbaner osv.? Hvad gjorde man under Roosevelt med elektrificering? Vi kender det også fra den danske historie. Altså, det er ikke så lang tid siden, at vi havde udbredt fattigdom i Danmark ude på landet. Bare man går, 30-40 år til siden, så var der faktisk virkelig fattige
modbydeligt fattige mennesker i Danmark. Så kan man jo se, hvad har vi af erfaringer? Hvornår gjorde vi noget, hvor det virkelig var godt, og hvad har vi så gjort, hvor det ikke har været så smart? Men det største problem, som du også sagde, Poul, det er det her, at det her system, så at sige, det større system, som World Economic Forum og EU og NATO og de her supranationale institutioner, jamen det er jo institutioner, som er skabt på den måde, de er skabt, for at være en eller anden form for kult omkring ypperste præsterne, som så skal diktere, hvad verden skal gøre. Og det gør de på vegne af, som sagt, ikke nogen gode ting i verden. Det gør de på vegne af de her private finansielle interesser, som har fået lov til at styre alt for meget. Jo, og alt det her har jo, altså igen, det er ikke noget nyt. Det her er en gammel kamp i menneskehedens historie mellem, på den ene side har du imperiet, og på den anden side har du så republikker, eller først i begyndelsen var det bystater, og det blev så senere nationalstater, som er baseret på at kæmpe for befolkningens ve og vel. Mens imperierne altid har det her med, at du har en hvad vi i dag vil kalde en kreativ klasse, eller du har ligesom et lag, økonomisk meget velstillet lag, og de organiserer alting for deres interesser, og de er ligeglade med befolkningen. Og det er en gammel konflikt. Det, der så er helt fantastisk spændende i dag, det er, at på grund af den videnskabelige og teknologiske udvikling, vi har haft, så er vi et sted, hvor at hvis vi bare lige får justeret et par ting, så kan alle mennesker her på kloden have et rigtig, rigtig, rigtig godt liv. Og når det sker, at folk så at sige går fra bare at forsøge at overleve fra dag til dag og kunne have et normalt liv og et rigtigt arbejdsliv, jamen så er den samlede produktivitet og værdiskabelse, menneskeheden er kapabel af at levere, enorm. Og det gør, at der næsten ingen grænser er for, hvad vi kan gøre. Og en ting er så, hvordan vi organiserer os her på jorden og sørger for, at alle har det godt, og sørger for, at de områder, hvor der er ørkner eller andre problemer, vi fikser dem. Men det næste bliver jo så, som sagt, jamen okay, så skal vi være en rumcivilisation. Og det er noget, som kræver en hel del, hvis man virkelig skal derud. Men det er jo ligesom det naturlige næste skridt. Og det kommer også til at udvikle os. Altså igen, på samme måde som at til at begynde med, så havde du måske forskellige bystater, som lå i en evig rivalisering. Ikke? Så senere, så bliver de bystater jo bare forskellige byer i samme nation. Og det skridt, som vi